Hej og velkommen til Nem Digital Post. Jeg vil nu vise jer, hvordan I opretter videresendelse på Virk, så jeres post fremadrettet leveres til jeres Virk-konto og dermed til de e-mailadresser, I har angivet på Nem Digital Post. Det første I gør er at gå til virk.dk, og der trykker I derefter på gå til den digitale postkasse over i højre side nederst. Her skal I logge ind i jeres virksomhedsoplysninger. Når det er gjort, så trykker I på indstillinger. Herefter trykker I på punktet videresendelse. Og så går du herned og trykker på opret videresendelse. Her skal du bruge det certifikat, som du finder link til på hjemmesiden under sådan gør du. Det skal du downloade til din computer, hvorefter du så kan vælge det. Så skal du blot indtaste e-mailadressen, som vi også står på vores hjemmeside under sådan gør du, incoming@nemdigitalpost. Herefter trykker jeg OK. Som en test går jeg ned for neden på siden og trykker afprøv videresendelse, og der skal jeg bemærke, at der kan gå op til 3 timer, før at posten den modtages i din private postkasse. Afprøv videresendelse, og jeg får nu at vide, at testforsendelsen er genereret. Jeg kan herefter logge ud, og jeg har aldrig nogensinde mere behov for at logge ind på min Virk-konto for at modtage digital post fra det offentlige. Det var det. Tak.